Du har tidligere været med i det program, der hedder Over Atlanten. Hvad lærte du af den tur? Det var en vild oplevelse. Dag 4, der brudte jeg sammen, der gik jeg op på min hængrøg og græd. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg var sådan, jeg kunne slet ikke være i det lige pludselig. Det var ligesom sådan en mur, man rammer. Og derfra så accepterer man, at man er på den her båd. Men det, at du det ligesom er væk fra din omgivelse, at det gør noget ved menneskehjernen, så begynder man at tænke lidt anderledes. Ikke? Mm. Så det var en fantastisk tur. Og så har jeg badet med Lars Lykke på turen. Ikke? Det kan man også fortælle til enhver anledning. Ja. Jeg har dog ikke savet hinanden, men det var tæt på.